Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. En debut i Superligaen, og så 4 mål i dag, det er vel 2 godkendte i dag. Jamen, jeg er rigtig glad for at få min debut i går, og så krydrede det med 4 mål i reservekamp. Det er utroligt dejligt. Jeg synes, vi skal vinde meget mere, end vi gør. Altså, vi har rigtig mange chancer især i første halvleg, men vi får ikke udnyttet dem. Så man kan aldrig fint at lige sætte den på plads. Hvad var det, der fungerede så godt i specielt første halvleg? Jamen, jeg synes, vi spiller hurtigt. Altså, vi løber for hinanden og spiller på tredje mand. Men jeg synes også, til tider, hvor vi dribler selv, hvor vi kan gøre chancen større. Men det får vi snakket om i pausen, at vi skal begynde at spille hinanden mere. Så det synes jeg også bliver bedre. Hvor lang tid siden er det, at du sidst har scoret 4 mål i en kamp? Det er længe siden, jeg kan huske. Sidst jeg scorede 3, det var mod Lyngby U19, men 4 mål, det er godt nok længe siden, tror jeg. Det hjælper lidt på selvtillidskontoen, eller var den boostet godt i forvejen? Nej, det er klart, det giver selvtillid, at man får debut i går. Det viser bare, at det, man går og træner, det er rigtigt. Og så man kan gøre det godt her. Det er utroligt dejligt. Nu har du spillet flest minutter i den her reserveholdsliga, men hvad betyder det altså for at få de her kampe, hvor man får nogle flere minutter i benene? Jamen, det betyder, at det her, du skal vise, om du er klar til Superliga. Det er trænerne kigger på, hvordan du gør det, både offensivt og defensivt, så det er vigtigt, at man gør det godt her.